Altså problemet med de her rundture, jeg tager her, det er jo, at de tager alt for lang tid. Men jeg synes jo bare, at det her, det er kanon dejligt, så man skal kigge lidt nærmere på det. Det er jo altså et meget velbeliggende træ. Der er kommet lidt planter i her, så der er kommet lidt afskærmning ind til naboen. Så det skal vi have til at gro lidt. Der er kommet lidt par palmer op. Her har vi her stenvæg, som er blevet lavet helt op til gipspladen. Går vi ned under. Der er en lille pige, der har taget bukserne af. Det tror jeg ikke, vi må filme. Så kan jeg vist få problemer. Så der er vinduer i. Så det er bare altiders. Åbner vi ud. Hvad siger du? Har du mistet bukserne? Det må vi ikke filme det her. Så er der en lille udendørshave her. Der er ikke kommet vindue endnu, men det gør der lige straks. Flisarbejdet er færdigt, men det har I set. Så er der puttet en gipsplade op her. Og der er puttet lidt hernede af gipsplader. Her står jeres hoveddør. Og der står den dør, der skal I ovenpå lige så. Her er der gipsplader, som selvfølgelig skal puttes på heroppe. Og I kan se, at al infrastrukturen til aircondition er derinde, så det er bare at sætte det på, efter vi har fået gipspladerne op. Så er der kommet vinduer i. De store vinduer er kommet i, og det er de også gjort på siden. Det der mangler nu, der mangler at få myggenettene ind. Så det gør vi simpelthen, når vi er helt færdige. Der skal selvfølgelig også låse på og det hele. Men der sker der lidt her i hvert fald med jeres hus. Her på trædækket, der har vi gjort det, at vi har sikret det en hel del mere. Så der er kommet nogle skruer i, aluminiumskruer i. Og det skal selvfølgelig også males. Det skal have lidt varnish det her. Så det skulle blive dejligt. Jamen altså. Så lad os gå en hurtig rundtur. Så lidt baghave her. Der er kommet stor lille værdi. Der er kommet lidt palmer på hjørnerne. Det er så bagerst af jeres hus. Jeg kan se, der er kommet vinduer i. Så det tror jeg bare bliver rigtig godt. Jamen ved du hvad? Hvis I ikke har nogen spørgsmål. Har I nogen spørgsmål? Det var der ikke. Jamen så vil jeg sige tak herfra. Og så tales vi bare ved lige straks. Når jeg laver den næste opdatering, så vil det være vinduer i igen over det hele. Og der skal også være en hoveddør i. Og vi vil også så småt begynde at lave træarbejde. Vi får leveret træ. Jeg har købt træ oppe nordpå i Thailand. Og det bliver noget dejligt hårdt træ, som vil blive tørret nu. Og der vil selvfølgelig være træoverhæng her. Og der vil være træoverhæng på jeres balkon, hvor I har jeres jacuzzi. Og der vil være træoverhæng helt ovenpå, lige uden for jeres tredje soveværelse. Så siger jeg tak for nu. Hej sanolja. Okay, så er der kommet vinduer i på siden. Og det er så døren, som går ind til jeres tredje soveværelse. Og der er kommet ind på siden her lige så. Okay, så det er sådan det ser ud inden for jeres tredje soveværelse.